Der for 2 år siden, hvor jeg startede. Jamen, han er homoseksuel, eller han er bla bla bla. Hvad så, hvis jeg ikke var, du ved, til fyre, ikke? Hvis jeg var til piger? Hvordan kan I vide det, for jeg overhovedet selv ved det? Er jeg god nok? God nok. Hvad tænker de andre? De andre. Tør jeg? Gør det, jeg har allermest lyst til. Vi 3 har noget til fælles. Vi har nemlig følt os usikre. Og tænkt, at alle andre har det så meget nemmere. Men vi har fundet ud af, at usikkerhed, det er meget normalt. Vi vil rigtig gerne ud og hjælpe nogen. Og give dem nogle udfordringer. Så de bryder nogle grænser. Vi vil give dem et rigtig fedt selvtillidsboost. Selvtillidsboost. Og se på deres situation med andre øjne. Tak for sidst, Emma. Ja, selv tak. Det var super hyggeligt. Ja, det var det. Og jeg synes også, det er mega fedt, at du også bare tog udfordringen op. Du var pisse sej. Tak. Det var sygt fedt. Tak. Hvad har du gjort dig sådan af tanker siden sidst? Jeg vil gerne lidt væk fra det der med, at tankerne de ligesom styrer det. De skal ikke stoppe mig i at leve mit liv. Vi er jo alle sammen også på en eller anden måde usikre på noget, kan man sige. Og det er i hvert fald også selv. Ting, som er også meget private for mig, som jeg så har valgt at dele med folk. Hvilket bare har hjulpet mig mega meget. Det der med, at man får en anden form for feedback på ens ting. Så man ved, at man ikke er alene omkring de her ting her i hvert fald. Ja. Det er ret ligesom at få det der perspektiv udefra. Præcis. Jeg går lige nu og venter på, at Mathilde kommer. Ej, jeg har godt nok kort hår, når nu ringer hun på, eller banker på. Hola. Hallo. Velkommen til. Kom ind. Til mit ydmyge hjem. Vil du også ind? Men nu skal vi jo være i min verden i dag. Er du spændt? Meget. Nu er det nogle dage siden, vi sidst sås. Ja. Og du tog jo imod min udfordring. Og skulle lægge det her billede op på Instagram. Er der kommet noget respons? Ja, meget faktisk. Fedt. Det er blevet en af mine blevet mit mest likede billede. Ej, hvor er det nogle gode kommentarer. Ja. Du er seriøst den sejeste, skal jeg klare. Du er en af de personer, der får mig til at smile. Enig, elsker også kage. Sådan, mand. Ja. Hvordan har du det så med, at det er op nu? Nu er der jo gået lidt tid. Det kom som en meget positiv overraskelse, at der er mange, der synes, at det var fedt og sådan noget. Så det har givet dig lidt mere blod på tanden? Meget. Så når man først lige bryder én grænse, så man føler er lidt stor, så har man også blod på tanden til at, du ved, gøre noget, det mere, du ved, sådan, ja. Bryde nogle flere grænser og sådan noget. Nu har jeg også tænkt, som sådan dealer lidt med i mit liv, ligesom alle andre. Jeg får det lidt bedre, hvis jeg sådan siger det højt. Jeg lavede på et tidspunkt en video, en life update. Jeg har blandt andet lige slået med min kæreste, og jeg var ret inaktiv. Og jeg tror, at jeg valgte at lave den her video, fordi at hvis det er, at jeg selv har et eller andet, jeg sådan dealer med, så ved jeg, at der er nogle andre, der også har det, fordi det har vi alle sammen et eller andet. Vi skulle alle sammen i samme båd, ikke? Nå, skal vi se den? Lidt styre det. Tænder lige mit pornolys. Den her video er vold spontan. Altså, jeg bliver sådan helt flow, jeg sidder og ser på det her. Kæreste længere, eller ikke kæreste, eller hvad man siger. Det er sutter max. Og grund til, at jeg nok egentlig også siger det sådan i den her video, og grund til, at jeg også skrev det på min story og sådan noget, det er egentlig fordi, jeg er ikke i tvivl om, at der er andre, som sidder derude, har været igennem et breakup, eller er igennem et breakup, eller er bange for at komme igennem et breakup, og alle de her ting. Og jeg tænkte bare lidt, at nu må jeg sgu åbne snakken. Jeg er selvfølgelig mega ked af det, at man kan have nogle ups and downs. Den uge, hvor at vi ligesom sluttede det på, eller hvad man siger, der lavede jeg noget hver dag. Og så efterfølgende der, så havde min første dag net alene hjemme, hvor jeg bare ligger. Så begynder man jo lige at fælde en tår eller 20, og så har man da bare mega lyst til at skrive til hinanden og være sådan, fuck, jeg savner og elsker dig. Hvad skal jeg da også kunne sige, vi har gjort? Det jeg laver på min kanal, det er sådan noget, jeg vil gerne inspirere andre mennesker, og jeg vil også gerne få andre mennesker til at grine. Jeg vil også bare gerne få andre mennesker til at føle, at de ligesom er i samme båd som mig. Og det gælder mange situationer, det gælder gode ting og dårlige ting og naturligt, alle sådan nogle ting, der ved jeg ikke. Jeg vil gerne have, at I ligesom fatter, at jeg også har nogle issues. Lige efter jeg slukkede kameraet, der var jeg sådan mere bare sådan, sådan lidt rart, ikke? Og så da jeg sidder og redigerer, det er faktisk lidt sjovt, for jeg sidder og ser det her sådan flere gange. Så jeg sad jo og hørte på mig selv sige det rigtig mange gange. Og jeg kan huske, da jeg sad og redigerede, så fik jeg sådan lidt tår i øjnene. Men så da jeg smed det op, jeg fik nok bare mere sådan lidt sådan lille klump på mit hjerte. Du fik det ud, ikke? Også, jo, så hvis folk det. Det er jo ligesom, hvis du snakker med din veninde, det kan bare være sådan, rart, hun sad og lyttede i det der 2 timer, hvor jeg sad og snakkede fuldstændig lort. Ja. Men da du skrev den her mail til mig, hvordan var du det, du havde trykket selv? Normalt er jeg ikke typen, der sådan deler noget. Altså jeg er meget sådan, jeg lukker det alt sammen inden, ikke? Ja. Kommer ikke ud med det. Så det var totalt nøje, faktisk. Ja. Og så skriver jeg så den her mail, og så, du ved, så sad jeg bare sådan, okay, 1, 2, 3, klik, og så sendte jeg den bare. Ej. Og så var den sendt, og så kunne jeg jo ikke gøre noget. Nu var den sendt. Og så var jeg egentlig sådan, nå, det var egentlig det. Og så gik jeg og tænkte, nå, der kommer alligevel ikke. Så lige pludselig fik jeg et svar, så sådan, altså løb jeg ud til min mor, ej, hvor de har svaret mig. Jeg var sådan helt, what? Skrev du nogle gange, jeg kom til at tænke på noget? For jeg skriver tit noter ned, når jeg bliver ked, sådan i stedet for at have en dagbog, for det føler jeg sådan lidt whack, når en dagbog. Så har jeg mine noter. Altså der har jeg faktisk nærmest en bog. Ja, har du det? Ja, og så bog, hvor du skriver ned. Så skriver jeg bare ned, alt hvad jeg synes, der var mega shitty, og alt hvad jeg synes, der var mega godt, og sådan.
noter, de svarer ligesom ikke. Så det er sådan, der kan jeg bare få lov til at skrive hele svaren og bare være sur. Man skal ikke tænke over noget feedback, man får. Nej, overhovedet. Men nogle gange så har man også brug for, at der kommer noget feedback, ligesom du skrev. Altså til mig, så får du et feedback i hele den her proces, ikke? Det, jeg godt kan lide ved et feedback, det er råd. Eller sådan, at der er også hvis det er, at der er nogen, der sådan har det på samme måde som dig. Ligesom med vores danseinstruktør i går med, at det skulle helt i orden at se ud, som jeg gør, rigtig. Og hun opmuntrede en. Hun var sådan, fuck det godt, og I skide det er også fedt med feedback, at man bliver opmuntret helt vildt. Jeg ved ikke, hvordan havde du det, da du stod op i morges? I morges så satte jeg den sang, vi dansede på til. Gjorde du? Ja, og så tog jeg min nederdel frem, og så var jeg sådan, whatever, nu tager den på, og så går jeg. Ej, hvor er det fedt. Prøv at, det er jeg så glad for at høre. Og for første gang spurgte jeg ikke min mor, kan jeg godt have den her på? Prøv at høre, det er jeg så glad for at høre. Fuck, hvor fedt. Nu ved jeg godt, jeg bander, men det gør mig så glad. Jeg synes, det er sindssygt hyggeligt, det her. Det er over alle mine forventninger. Jeg synes virkelig, det er hyggeligt. Og du er heller ikke, hvor vi skal i morgen. Jeg håber, føler bare, at det bliver noget. Jeg synes, det er så grænseoverskridende. Ja. Jeg glæder mig. Ja. Ej, jeg er på. Ej, hvor jeg glæder mig. Jeg bliver helt tår i øjnene, fordi jeg glæder mig så meget. Ej, prøv, jeg glæder mig så meget til morgen. Jeg har på tidspunkt faktisk også lavet en video, som jeg kaldte Jeg kan ikke mere. Jeg havde bare så mange ting inde i mig selv, der bare var hobet sig så meget op, fordi jeg førhen var typen, der sådan lod være med at sige, hvordan jeg egentlig havde det. Mm. Og det var nemmere bare sådan at tænde på mit kamera og så bare snakke i en halv time om alt det, jeg lige havde brug for at snakke om, og så sætte mig ned og kigge på det bagefter. Yeah. Men jeg tænker måske, vi skal se videoen, så du lige sådan kan sådan se, hvordan det var. Nu ved jeg ikke, altså jeg er 19 nu, og jeg filmede den, da jeg var 16, så det er 3 år siden. Så det er sådan lidt, men det er i hvert fald stadigvæk sådan, det var sådan, jeg havde det, og det var bare nice at komme ud med det. Yeah. Ej, jeg ser så lille ud. Nå, okay. Det her, det bliver nok en af de mest spontane videoer, jeg længe har lavet. Jeg har holdt på det her i så mange måneder nu, og det er bare... Det er som om, det bare ikke rigtig kan stoppe. Okay, wow, jeg kan bare høre min stemme. Jeg er mega frustreret over det her. Hold da op. Jeg fik en kommentar for 6 uger siden, så bare fik mig til at sige, nu nok. Og det var derfor, jeg bare tog mit kamera om, tændte for det, og nu sidder jeg her. Det er fordi, at jeg i den her uge har bare fået nogle beskeder, der bare sagde, slam, du er bare en stor fed luder, og bla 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 bla. Og jeg tænker, hvad fanden er det for noget at skrive til en pige på 16 år, der i forvejen allerede synes, at livet det ikke lige er det bedste, vel? Jeg kan ikke forstå, hvorfor det er, at der hele tiden kommenterer så meget på, hvad fanden er, man går i, hvad det er, man har lyst til at gå med makeup, og hvorfor fanden, jeg fik ikke en kommentar, hvorfor går det egentlig med makeup til hverdag? Men hvem er det, du skal sminke dig og sminke dig så meget ud for? For mig selv! For min egen skyld, fordi jeg fucking godt kan lide at kigge på mig selv og tænke, du ser egentlig okay ud i dag, Anna. Og jeg synes, det der er så ærgerligt, det er, at alle de negative ting, de tager kraften med altid fokuset fra alle de positive ting. Og det er så ærgerligt, og når man er teenager, så er det bare nemmere at fokusere på det negative lort i ens liv, i forhold til alle det positive der er. Og jeg er normalt typen, der enten snakker med min mor eller mine veninder omkring alle de her ting, jeg venner og veninder, eller bare holder det hele inde. Men nu skulle det simpelthen bare ud, og jeg har bare brug for at komme ud med det hele nu, og det fandme det hele, det kommer altså bare ud af mig lige nu, som en shitstorm ud af min mund, føler jeg. Dengang, der tror jeg aldrig rigtig, jeg havde fået så mange sådan helt sådan negative kommentarer, så lige pludselig kom de alle sammen bare sådan på én gang, og så tror jeg bare, jeg er blevet sådan mega kederet over det. Det er vildt, at du kan lægge sådan noget op, altså hvor du er så personlig, og det vil jeg selv have mega svært ved, fordi jeg har aldrig haft nemt ved at snakke om, hvordan jeg følte og mine følelser og sådan noget. Jeg kan også virkelig tydeligt huske, at jeg skulle redigere den her video her, fordi jeg mener, det er en af de første videoer, jeg har lavet, hvor jeg er meget personlig. Mm. Jeg kan huske, at jeg begyndte at græde. Det er bare underligt at se sig selv sidde sådan og være så skrøbelig og sådan have det sådan her, hvor man tænker sådan, shit. Altså sådan, fordi der havde jeg jo fået alle tingene ud. Mm. Så sådan der kunne jeg mere sådan se det sådan fra et andet perspektiv. Så når man først har det sådan, så skal det bare ud, så man ikke ligesom når at fortryde det bagefter. Præcis. De næste efterfølgende videoer, jeg har lavet, hvor jeg for eksempel er personlig og fortæller nogle ting fra mit eget private liv, der er jeg bare blevet bedre til sådan at sige tingene, som de er lidt mere lige ud, og sådan, måske lidt mere sådan stille og roligt også på en eller anden måde, og sådan bare få tingene sagt. Når man først får positiv respons på noget, så tænker man sådan, okay, så er der jo egentlig rigtig noget farligt ved det. Da vi snakkede med Christian, det der med, at jeg fik positiv respons tilbage, så kom jeg jo også til at tænke over det, sådan, at det lyder da dumt at tænke, nå, hun er usikker på sin ben, fordi hun har nogle ar. Jeg burde måske også være sådan lidt taknemmelig for min ar, fordi jeg ved da ikke, hvor jeg havde været, hvis jeg ikke havde fået lavet de her operationer. Nej. Og hvordan havde mit liv set ud, hvis jeg ikke havde fået dem lavet? Ja. Det er jo bare gjort dig til den, du er. Mm. Det der med, at man skal ligesom kunne se problemet for at gøre noget ved det. Ja. Og nu har jeg ligesom på en måde fået mod til at gøre noget ved det. Ligesom i dag, der havde jeg lidt lyst til at tage kjolen på, men det var lidt vejret, der ligesom gjorde det. Nu troede jeg ikke, det ville blive så godt, som det gjorde vel. Men jeg havde tanken om at tage kjole på, og det havde jeg aldrig nogensinde haft før. Men det er jo pisse fedt. Ja. Det er jo så fedt. Det er mega dejligt at høre også. Ja. For mig i hvert fald er det et mega stort skridt. Fordi det var ligesom mod, der manglede før også.
Jeg kan huske, der for 2 år siden, hvor jeg startede, der var jeg også den der meget usikre dreng. Og så var der jo en masse mennesker, der begyndte at følge med. Og der var rigtig mange rigtig hurtigt, der begyndte at være sådan, ah, men han er homoseksuel, og han er bla bla bla. Folk havde så travlt, og du ved, jeg var bare sådan, hvad så hvis jeg ikke var, du ved, til fyre, ikke? Hvis jeg var til piger, hvad så med alle dem, der gik og sagde, jamen, du virker så homoseksuel, og du ved det bare ikke nu, og bla bla bla. Hvordan kan I vide det, før jeg overhovedet selv ved det? Og jeg gik rundt der, var mega forvirret, og var sådan, hvad er jeg til, og du ved sådan. Og så, ja, fandt jeg ud af mig selv, at jeg var til fyre der. Og så, ja, lagde jeg jo en video op, og når var det, det var sidste sommer, hvor at jeg fortalte, at jeg var homoseksuel, og jeg var så bange for, hvordan, at du ved sådan, folk ville tage imod det. Det var jo også en kæmpe, kæmpe grænse, som jeg havde brudt. Og jeg kunne sådan mærke med mig selv, at du ved, da jeg havde uploadet videoen, så var det selvfølgelig fucking nervepirrende, ikke? Altså, jeg var virkelig sådan der, Men sådan, da der var gået noget tid, og du ved, der var kommet masser af positiv respons og sådan noget, jeg havde det fandme så fedt. Jeg tror virkelig, det var det, der skulle til, for at sådan der, at jeg skulle få det bedre med mig selv, og at jeg kunne, du ved, nu kunne jeg endelig være mig, og nu kunne jeg fandme leve mit liv, eller sådan, forstår du mig? Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg ville have gjort, hvis jeg ikke havde lagt den op. Det er en af mine bedste valg, det vil jeg sige. Jeg har faktisk besluttet mig for i dag, at nu vil jeg også lige teste nogle grænser af. Jeg ved godt, det er overhovedet ikke er lige så slemt eller sådan så stort, men jeg skal gå live på min YouTube, og det har jeg ikke lige prøvet før at gøre. Jeg er jo vant til, at jeg kan sidde og filme mit kamera og redigere alt det væk, jeg kommer til at sige forkert og bla bla. Det bliver spændende. Ja. I'm nervous. Så nu går jeg live. Der er en masse, der skriver hej. Hold da, der er mange. Hej venner. Jeg laver en Q&A herinde. Det er første gang, jeg går live på det her. På YouTube hedder det, lol. Så jeg håber da, jeg kan finde ud af det. Og jeg er faktisk i gang med at filme til sådan en serie, der bliver fucking nice. Det er sådan noget om usikkerhed og hvad, sådan noget med, hvordan det er at bryde nogle grænser og sådan noget. Så hvis der er nogen, der har lyst til at dele noget med det, og måske med vores Q&A kunne være lidt eller det, kunne det være pisse nice. Så er der en, der spørger, skal man være pinlig over at gå til psykolog? Nej. Det synes jeg bestemt ikke. Jeg tror faktisk, jeg har nævnt det før, men jeg gør det også nogle gange. Sådan, jeg føler lidt, at alle har brug for på en eller anden måde at få snakket med nogen om de ting, der går ind på. Fordi at alle går jo og dealer med et eller andet. Så det er jo meget fedt. Det synes jeg slet ikke, man skal være pinlig over på nogen måder. Hvad gør du, hvis du føler dig usikker? Jeg tror bare lidt, at jeg sådan slår lidt hjernen fra på en eller anden mærkelig måde. Og sådan, hvor jeg bare tænker, nu gør jeg det. Sådan, I'm gonna do this. Og så kan man jo se tilbage på at være sådan, I did it. Hvem hjælper dig mest, når du er nede? Jeg ved godt, det her lyder så underligt at sige, men jeg er faktisk virkelig god til at hjælpe mig selv. Jeg overtænker bare altid virkelig mange ting, og så kommer jeg bare altid frem til en eller anden løsning, hvor jeg er sådan, gud, det skal du jo ikke tænke på, eller et eller andet. Men ellers så er det jo mine venner og min mor og sådan noget. Jeg snakker rigtig meget med min mor om ting. I love her. Nå, men venner, jeg tror, jeg vil smutte nu. Det var fucking dejligt, at I så med. Ej, hvor er mit hår, by the way, grimt. Jeg skal så meget klippes. Nå, hej. Så, yay. Det var faktisk ret sjovt. Ja. Der kom mange ind. Der kom faktisk virkelig mange spørgsmål. Wow, jeg fik et chok. Jamen, det var også fordi, jeg har ikke gået live på YouTube før. Du kunne bare se, da jeg kom ind, var der ligesom bare sådan der 38, der havde skrevet hej. Okay, hej. Og det der bare er så fedt, når man uploader sådan noget, som er så personligt. Det er, at der er så mange, der sådan responderer på det. Og sådan der, jeg er helt enig og mega fedt, du åbner op om det. Og du ved, der er rigtig mange, der skriver det i kommentarfeltet, men der er også rigtig mange, der skriver det til en privat. Ja. Nogle gange er man sådan, wow, jeg står virkelig ikke alene med det. Ja. Og det gør du heller ikke. Nej. Vel? Nej. Godt. Nu lagde du jo det der op med kropsidealer. Hvordan har du det med dig selv, sådan efter du har lagt det op, og der er så mange, der har været sådan, du er sej, og du bla bla bla? Meget godt. Meget bedre i hvert fald. Mm. Det er også meget fedt, at jeg ikke behøvede at sige det til deres ansigter, men alligevel sagde det til dem. Ja, så man føler, man lidt, at man kan gemme sig, ikke? Ja. Men alligevel komme ud med et eller andet. Ja. Så er vi jo på rette vej. Ja. Glæder mig til at udsætte dig for nogle flere udfordringer, måske, hvem ved. Jeg tror, jeg faktisk mest nervøs for det andet outfit. Farverne, de er meget vilde, og de er meget skrigende. Ja. Som du ikke så godt kan lide, men det skal nok komme til at se godt ud. Ja. Prøv at se, hvor fedt det er. Ej. Er det ikke så flot? Er det ikke så fedt? Jo. Gud.